Hej og velkommen til Cooking med Yakudaku igen. Så det kan godt være, at jeg har taget noget tid om at lave den næste video. Men dengang, der har jeg en god ting for jer, fordi det er faktisk noget, som der ikke er så populært. Det man skal bruge, det er brød. Ja, det gode ved det her, det er, at det kan gøres med alt muligt slags brød. Jeg tror det er bedst med fransk brød eller boller og baguette, som det her. Eller noget af den stil i hvert fald. Så det man skal bruge, det er grøn pesto. Og jeg har bare lige en ekstra ind, for der er ikke så meget i den der. Og så parmaskinke. I hvert fald skinke. Og så bare ost. Helst det rigtige ost. Det er ikke det der pizza topping noget. Ikke det kunstige der. Så det man gør, det er, har sådan en lille smørkniv. Så tager man sin pesto. Og så tager man din pestoen. Og så smører man det bare lige ud på brødet. Jeg har flere stykker brød hen på pladen. Men jeg starter bare lige med det her. Og ja, det behøver ikke at være særlig tykt lag af pesto, så man kan godt lige skrabe lidt. Men ja, nu hvor man cirka har fået smurt ud til sådan her lag, så skal man bare tage skinken på. Man kan faktisk også tage tomater på, hvis man vil det. De bliver så meget varme, men vi tager ikke tomater på. Så åbner man lige sin skinke. Og så nu hvor man har taget noget skinke ud af selve pakken, så det er lige meget, hvor det er lige eller noget, så man kan bare rive det ud. Så lægger man det bare, så det bliver spredt ud til sådan de fleste sider af brødet. Og man skal prøve at få det sådan ikke så klumpet, så det kan blive strækt ud. Og så gør man bare lige det på det hele, på alle de stykker brød, der er. Så nu hvor man har fået skinken på, det kan også godt være, at det ikke blev så fint som den her. Den var jeg ret heldig med, men måske sådan lidt mere klumpet som den her. Det er lige meget. Så tager man sin ost. Tager man bare lige lidt ud i hånden. Og så drysser man det bare lidt henover. Man bestemmer faktisk selv, men det skal være sådan... Ja, man kan sådan selv se, hvor meget ost der skal på. Det kommer også an på størrelsen af brødet. Så tager man bare lidt mere, hvis man har brug for det. Og så når man har nok ost på, så stiller man det bare over på en plade her. Med bagepapir på. Og det er faktisk bare det. Så nu gør jeg så det med resten af brødene. Jeg har sådan lige halve, så jeg har lige fem halve mere. Så jeg kommer til at se igen, når det hele er på pladen. Så det er sådan slutresultatet vil se ud. Så nu tager du det bare ind i ovnen til cirka sådan 10 minutter til omkring 200 grader. Men det der med 10 minutter, man skal bare sådan selv holde øje med det. Så nu viser jeg bare lige, hvordan det ser ud bagefter det har været i ovnen. Så det er sådan, de ser ud, når de er færdige. Ja, og det kan godt være, at nogen ser lidt brun ud, men det var fordi, jeg lige blev nødt til at skifte en anden pesto, fordi at, jeg blev tør med den grønne. Men det burde stadig være grøn pesto. Og ja, så dengang tog det sådan næsten et kvarter for den at være i ovnen. Så ja, det er sådan lidt forskelligt. Man bliver selv nødt til at bedømme, hvornår det er, man synes, den skal ud. Og du har sikkert også lagt mærke til, at noget af skinken er lidt glattere end det andet. Det er så også bare lige, hvordan man får pillet af, for det klister meget, så det er lidt svært at få ordentligt på. Men man kan også bare tage et halvt stykke skinke og tage det ud på brødet. For eksempel den der over, den fik ikke så meget skinke. Men det er stadig nok. Så hvis man lige mangler skinke, kan man bare lige tage den halvt over. Men ja, det var så bare det. Håber, at den her opskrift hjælper jer. Og ja, farvel.